Må jeg? Ja. Godt. Se. Et. Se. Et. Is. Se. Et. Fe. Må. Se. Te. Ja. Ja. Ik. Så. Se. Ik lo hi Hihi. hihi se era Ikke et R. Det er ikke et R med. Er. Se. Et. Ip. Det er den der ikke. Nej, den andre vej. Er den der? Men der står... Nå ja. Se. Et. I. B. Bi. Ja. Dygtig. C. E. B. Y. By. Må. E. I. Lo. Å. Så. To. Is. Ja. Da. Ja da. Er. Så. E. Å. Så. To. Is.
En bygning. Nej, læs det. By. Ja, dygtig. Så. Eva. Nej. Ja. Lo. Ha. Ja, just precis. C. B. O. Bo. C. O. So. C. C. Mo. B. O. Bo. F. K. Ne. Ne. Ja, just precis. Ne. B. O. Bo. Lo. P. P. K. O. So. Sø. Ja, just precis. Du är jätteduktig nu. O. O. Lo. Ha. Nej, läs det. O. Ho. Hoho. Ho. V. Ja. I. V. I. Vi. Så. B. O. Bo. P. K. K. I. Nej, nu sprang du over en sætning der. Hvad? Det? Ja, du sprang over den der sætning der. Du så, vi så bo på en ko. Det læste jeg også. Ja, men så har du glemt den der sætning. Ja, på en so. På en so. I en sø. P. O. K. E. C. P. O. K. E. T. O. T. P. O. K. E. O. O. I. N. B. Y.
By. Och kæft, vad är du säger, ja? Du är jätteduktig. Va? Det är helt otroligt. Ja, det der deroppe, som flyver sådan, Nej. det gider jeg altså ikke at læse. Nej. Men jeg læser bare det her. Ja. Ib. Ja. Lo. A. E. Lo. Bo. Lo. Nej. Bo. I. Mm. Nej. Lo. Ja. Mm. Vi. Ja. Lo. High five.